Nå, her har vi så nogle møllehjul. De er utrolig god kvalitet. Det er sten. Og det her træ, det er altså noget fra den gamle tid. Ja. Det er noget, der holder. Det kan man bare der høre. Ved man, hvor man har. Bare høre på høen. Og prøv at høre på gulvet. Det er altså noget godt gulv. Vi kan lige prøve at hoppe en gang. Det kan bare... Det er noget, der holder rigtig godt. Så har vi så sådan en træk. En buk. Nå, en sukkertræk. Der hælder man sukker i. Så får man mel ud her. Så kunne man lige sådan forestille sig, at dengang med sådan med gamle dage, så kunne man have sådan en sjov med for eksempel. Og drikke møller! Høj! Ja, for eksempel. Det var sådan en pisse, man kunne lave i gamle dage. Og man kan bare se på loftet også. Det er sådan en kode. En bilmølle, ja. Den er smart. Den kan holde mig til det. Prøv at se den her snor her. Den er godt. Den er opfart. Det er en god snor. Det er simpelthen ikke. Så kan man så lige forestille mig, at de lejler. Ja. Så er der en dernede, der hænger fast i grunden. Og så så er det stivt lige på byen af. Så noget styrketræk. Ja, hvad kalder man sådan en dag? Landsbytossen havde man så hængt op i den her. Og så kløvede man ham bare ellers opad. Og så bagefter putte man ham ned i. Det er så landsbytossen, men så lukker det ud der. Ja. Sådan et rigtig fedt svin. Ja, med muk på her. Ja. Det er så bare god til det der. Det er god der. Ja. Rigtig fed der. Så er vi op toppen. Helt op. Det er lidt ulækkert. Det er super god. Nå, men vi fortsætter rundturen. Igen kan vi kende kvaliteten. Utrolig gode stykker tommer, de har brugt. Det kan man også bare høre, hvis man lægger det knækker ikke bare sådan, og man kan rigtig høre. Det er en god egetræ, der har vokset i mange år. Og jeg er altså en stærk hud. Jeg kan altså også og det er noget... Det er godt håndværk. Det er rigtig godt. Så i gamle dage, så er det er sådan noget godt maling, de har brugt. Ja. Det er ikke helt dækkende, men det dækker. Det der lyskens pis der. Men det holder. Ja. Og så er man sådan en her. Ja. Den er også god. Hold det op. Ja. Ja, ellers så vælter hele taget. Det gør det kakkelærer. Og så landte vi tosserne, når man var færdig, så smed man fuld over der. Der skylder det ned. Og så smed man dem ind i gaskammeret her. Ja. Der er sådan nogle store møllehjul. Man kan jo faktisk godt tegne en parallel linje fra Holocaust til Tysklands børn til Højmølle. Og det blev bare kommet op i træer det der. Ja. Og hvis man havde sådan en jøde, som var helt pæst op, så han var bare så vil han bare en mølle. Ja, det kigger så her rundt i rundt. Ja, hej! Hej! Vi hører mølle! Hej! Mølle! I mølle! Mølle! Højre mølle! Okay, igen! Ja, så bare sig ikke dyt. Det er bare rigtig godt. Og man kan bare stå og hoppe og danse uden det sker noget. Og så siger man bare, vi falder ikke ned! Og det gør man bare. Den landsby tosset snor ham. Ja. Den kan man... Det går langt op. Den går bare rigtig langt op. Det er fordi en mølle, de var tit høje dengang. Det var sådan en high tower. Yes. Men igen, god kvalitet. Ja. Hele vejen op. Jeg kan lige prøve at sparke det. Nej, det går ikke. Det går ikke i stykker. Nej, og det her, vi får lige en spark her. Og det er altså en haftig sko, jeg har her. Den går ikke i stykker. Og så kom der igen nogle landsbytosser her. Ja. Det er sådan nogle skjoldmører, så hvis man bliver træt af mølle og sådan noget, så kunne man så lægge dem med hjem. Så kunne man lægge dem her ind imellem de to møllehjul. Ja. Og så kan man bare dreje dem rundt. Og så igen gå rundt. Ja. Hejl! Højre mølle! Hejl! Mølle! Hejl! Mølle! Så skal vi lige prøve at vise, hvor god den er. Rigtig god. Det er habilt tømmer. Ja. Så kommer vi så til... vi skal ud. Det er hovedmotoren, det her. Det er så her landsbytosserne blev spændt fast. Ja, sådan her. Og så fik de ellers bare noget kæp. Og så gik der jorden rundt. Ja. Hej! Hej!
Moin! Og så hver gang man mødtes på midten, så sagde man moin, moin, og så hej, smager man sådan. Det ellers bare nogle på. Og så når man blev træt, så kunne man hænge her. Ja, det her det er også knaldhyggen for de tidlige møller. Ja, man fik en skjoltemø med hjem.